Det vi har her, det er vores vorbyg, en af vores marker, som er sået her i foråret. Og som man godt kan se på filmen, så er der ligesom sådan en lys stribe, det spor, der er taget op her, så en 12 meter over. Og vi har simpelthen været ude og sprøjte mod ukrudt. Og det er så tydeligt at se, at det er blegnet lidt på kornet, og det har taget ukrudtet. Så man ligesom se den linje der, men vi fandt så ud af, at det var for blødt at køre efter, det havde givet en ordentlig regnskyld, så vi måtte holde. Det vi har her, det er en af vores marker, ja. Det vi har her, det er raps. Og det vi har gjort, det er, at vi har fået en nabo til at så det for os, da det er så små frø, så det kan vi ikke selv gøre med vores nordsten. Så det har vi prøvet at få gjort med en rosåmaskine, en gammel en han har. Men som man kan se på planterne, så ligger det stadigvæk i sådan nogle dynger, så det er ikke blevet helt godt. Men vi håber, at det er godt nok. Det her, det er så en af vores kartoffelmarker, eller spisekartofler. Ja, og her kan man så se kartoflerne. De begyndte at spire godt fremad, så der går ikke lang tid, det kommer stille og roligt. Det her, det er en af vores romarker, som vi har valgt at få i år. Det er sådan lidt noget forsøg, vi kører. Vi har prøvet lidt af forskellige, lidt af hvert i år. Og hernede i bunden, der kan man så se, det er vinterro. Så det har overvintret, og det kan man bestemt se hernede på bladene. Det har været utrolig hård vinter for dem. Både med den frost og så den vedvarige frost, og så det en lille smule op, og så begyndte det at fryse igen. Det har været meget hårdt for planten i år. Det her, det er en af vores frøgræsmarker, som blev sået sidste år, sammen med, da kornet det var et stykke fremad. Så kørte vi ud med en såmaskine, og så såede det oven i kornet sådan set. Så det har overvintret det her. Og man kan også se stubene, der ligger hernede under frøgræsset sådan set.